Det er faktisk ikke, fordi jeg har lyst til at tage ordet hele tiden. Det er bare, fordi jeg bliver starstruck og nervøs, når jeg står her ved alle de her vindere. Ikke også? Nu bliver det spændende, fordi nu skal vi have fundet svaret på, hvem der vinder Foreningsprisen 2017. Og måske skulle jeg bare sige navnet og udløse spændingen. Men det gør jeg ikke. Jeg vil gerne fortælle om det store frivillige arbejde, som der lægges hos prisvinderne 2017. Her er tale om en indsats ud over det normale. Her prøves grænser af, og der knyttes venskaber på kryds og tværs. De frivillige stiller sig uselvisk til tjeneste, og hvem ville ikke gerne gøre det, når man kan gøre en forskel for de mange? Alle, som I alle er velkomne her, som hos de øvrige nominerede er fællesskabet og det sociale samvær en yderst vigtig del af aktiviteten. Sloganet "Kom som du er som skabt til aktiviteterne. Her bliver grint og grædt, der sættes mål og der trænes for at nå dem. Der krydses grænser for at opnå bedre og bedre resultater. Som alle andre steder vil deltagerne gerne blive bedre, også selvom det til tider kan synes uoverskueligt at skulle gøre sin egen og andres verden bedre. Unge og gamle mødes for at styrke sig selv og hinanden. Der uddeles erfaringer og gode råd, som hjælper gruppen og den enkelte på vej mod målet. Her ved man, at alt kan overkommes i det rette miljø og med den rette indstilling til verden. Her tæller et klap på skulderen lige så meget som en medalje af ædelt metal. Deltagerne har god grund til at klappe hinanden og sig selv på skulderen. Det gælder også de frivillige, som arbejder mange timer for at skabe de bedste rammer for deltagerne. Jeres resultater imponerer så meget, at I har vundet Danske Banks og Høje Taastrup Kommunes Foreningspris 2017. Mine damer og herrer, vil hjælpe mig med at give en rigtig stor hånd til Team Challenge Taastrup.